I denne video kigger vi på NumPy. NumPy er et bibliotek til Python, som håndterer multidimensionelle data. Det er de facto standarden, når man skal arbejde med matricer og andre højdimensionelle datatyper. Inden vi går i gang, vil jeg lige komme med en kommentar til Gutach-bogen. Han anvender det, der hedder PyLab i hans eksempel, som er blot en kombination af NumPy og Matplotlib-bibliotekerne. Det vil dog ikke anbefales, at man bruger PyLab mere, men importerer separat NumPy og Matplotlib. Her er et eksempel på at arbejde med NumPy. Så først kører vi et eksempel uden at bruge NumPy. Lad os antage, at vi gerne vil lave tal fra 0 til 1 med et skridt på 0,3, så er tallet 0,0, 0,3, 0,6, 0,9. Det må vi ikke i standard Python på grund af, at ranges tager kun hele tiden. Så hvis vi gerne noget med floats, skulle vi lave det på vores egen måde. Så hvis vi nu her vil lave nogle tal, uniform fordelt mellem 1 og 2, 5 tal, for tallene 1,0 op til 2,0, ja, så kan vi gøre det bare at sige 1 plus det i det tal, divideret med 4, eller indeks i, divideret med 4. Det var en måde, man manuelt kunne lave de her tal. I NumPy, der kan man gøre de her ting. Der findes der standardfunktioner til det. Så lad os se, hvordan man gør det i NumPy. Man starter med at importere NumPy, import NumPy. Men da man ofte skal skrive NumPy mange gange, så plejer man bare at forkorte til NP. Så det er jo en standard, man ser i rigtig meget kode. Hvis man vil lave sådan en range fra 0 til 1 med trin 0,3, så kan man bare kalde arrange-funktionen med de her tre argumenter, og så får man genereret den liste, man er interesseret i. Bemærk, at output ikke er en liste, men et array, et NumPy array. Så når man printer NumPy array, så vil det stå array foran. Så hvis jeg spørger om typen af det, så får jeg at vide, at det er et n-dimensionelt array fra NumPy-pakken. Man kan gå ind og læse dokumentation til NumPy, nd-array, så får man 2000 linjer kode ud, så det er nogle meget generelle arrays, som kan håndtere multidimensionelle arrays og understøtte rigtig mange funktioner. Det var range. Hvis vi nu vil generere nogle uniforme tal mellem 1 og 2, vi vil have 5 tal, 2 er det sidste, jamen så kan vi bare kalde den funktion, der hedder linspace. Den genererer sådan et lineært interval, eller uniformt tal i et interval med et vist antal punkter. En kommentar til de her NumPy arrays, det er, at hvis jeg beder om A-range, så får jeg faktisk genereret arrays. Så hvis jeg beder om 1 milliard punkter, så får jeg faktisk lavet array af 1 milliard, og man vil tydeligvis løbe tør for hukommelse. Så normalt Python arrays, eller ranges, så hvis jeg forsøger at lave en range 0,1 milliard med trin 3, jamen, så vil jeg få en ikke få en out of memory, for det er et range-objekt, som man kan iterere igennem. A-ranges, det er array ranges. Så A'et her, eller A'et i starten af A-range, indgiver, at det er array, man får ud. Så det var to simple måder at lave sådan nogle NumPy arrays. Hvad kan man bruge det til? Lad os prøve at kigge på det selv, hvor vi kombinerer NumPy med matplotlib. Så vi importerer matplotlib som PLT som standard, NumPy som NP som standard, og så vil vi gerne plotte som sinuskurve her. Normalt, ja, vi vil plotte 25 punkter, vi genererer nogle x-punkter manuelt i interval fra 0 til 2 pi. Vi kalder sinus for hver værdi i det her x, så nu har vi to vektorer, x og y er samme længde, og dem kan vi plotte x mod y med prikke, og så får vi det plot til her til højre. I NumPy vil man kalde np.linspace, giv mig 25 punkter i interval fra 0 til 2 gange pi. Bemærk her, kan vi kalde np.pi i stedet for at bruge math.pi, men det er den samme værdi. Nu har jeg x'er, så er det NumPy array, så kan man kalde numpy.sin på det her array. Det gør, at man anvender sinus-funktionen på hvert element, så vi nu får et nyt array ud af præcis den samme dimension som, eller størrelse som x, og dem kan jeg så plotte. Så her matplotlibs pyplot.plot-funktion
Den accepterer faktisk ikke kun normale Python-lister, men også NumPy-arrays. Og så får jeg præcis det samme plottet. Det var et eksempel. Næste eksempel. Lad os prøve at tegne en cirkel. Vi tager og løber alle vinklerne igennem fra 0 til 2 pi. Lad os lave 100 prikker. Så vi laver 100 punkter. Eller vi laver faktisk 99 for det første, og det sidste vil være det samme punkt. Vi beregner x som var sinus til a, y var en cosinus til a. Igen, de her to funktioner, sinus og cosinus, de anvendes på hvert eneste element i a, som giver nu nogle lister x og y, som har samme, eller array, som har samme længde som a. Og dem kan jeg plotte, x og y, røde med prikker og streger imellem. Vi tager lige det første punkt, x og y værdi, og plotter det som blå, så det indikerer, hvor startede det. Så det her, det er en kort måde at plotte en cirkel ved hjælp af NumPy, som illustrerer de her forskellige ting, man kan i NumPy ved at lave intervaller med, eller arrays med tal i et interval, og den her koordinatvise anvendelse af en funktion, hvor det findes sinus, cosinus og mange andre. Det her var en måde at tegne en cirkel på, hvor vi brugte sinus og cosinus. En anden måde, det er, lad os prøve at tage x-værdier jævnt mellem minus 1 og 1, og så vil på hvert x-værdi finde tilsvarende punkt op og til og ned og til. Det vi ved, hvis det et punkt ligger på cirklen, det er, at x i anden plus y i anden er lige med 1, hvis radiusen er 1, og ved omskrivning så får jeg, at y er lige med kvadratroden af 1 minus x i anden. Og det er den funktion, her jeg gerne vil bruge til at plotte punkterne. Bemærk, at nu bliver punkterne ikke uniform fordelt rundt på cirklen, de er bare uniform fordelt med hensyn til x. Hvordan plotter jeg det her? Jo, jeg har to plotfunktioner, en for at tegne en øvre del og en nederdel. Lad os fokusere på den nedre del. Jeg starter med at tage x-værdierne uniformt til fordelt mellem minus 1 og 1. Lad mig få 100 punkter. Så det er 100 punkter for oven og 100 punkter for neden. Så har jeg et NumPy array x. Det jeg plotter, det er NumPy array x, det er så x-værdien. Og så en funktion, jeg kalder herhen, hvor jeg beregner funktionen herover. X, det var så en NumPy array i anden. Det tager hvert element opløftet i anden. 1 minus et NumPy array er 1. Integers ved ikke, hvordan man trækker NumPy arrays fra, men NumPy arrays ved, hvordan de trækkes fra. Et helt tal, så derfor kaldes den her R-subrutine på den her NumPy array, som man har fået fra at være opløft x i anden. Det vil så tage at trække hvert element fra 1. Så det her igen et array af samme størrelse som det oprindelige x. Vi anvender nu NumPy square root på hver eneste indgang, stadigvæk den samme dimension. Og så tager vi minus som på en NumPy array, som bare negerer alle indgange. Så vi får beregnet den her funktion for hvert eneste x-værdi, vi har i vores NumPy array, der repræsenterer alle x-værdierne. Det var måden at tegne det blå på. Minus for det, at vi vil gerne have under x-aksen. Så det var en anden måde at tegne en cirkel på, men som illustrerer, hvordan man skal fortolke sådan her udtryk, som ser meget uskyldig ud, men i virkeligheden sker der en masse NumPy-beregninger for en bagved sig. Nu har vi set en måde at oprette, eller to måder at lave sådan nogle indimensionelle arrays på. Lad os prøve at se andre eksempler. Så her har vi et NumPy array. Det er en funktion i NumPy, som tager et eller andet, det ligner et array-like objekt, som de kalder det. Så for eksempel lister, hvor vi kan indeksere ind i. Så vi tager en normal standard Python-liste. Den bliver så lavet om til et NumPy array. Her tager jeg så en tuple. Den bliver også lavet om til et NumPy array. Her tager jeg en range-objekt, så et ganske almindeligt Python-range-objekt. Så det er repræsenteret tallet 0, der er 1, 2 og 3. Kalder array på den. Laver mig igen det samme NumPy array.
Men når I kalder NumPy Array, så har vi et NumPy-objekt, som I kan lave alle de her standard NumPy-operationer på. Vi laver ArrayRange med floating points. Vi laver linjespace mellem 1 og 3. Giv mig 3 punkter. Der findes en funktion, der hedder zeros. Ja, den genererer et array med 0 i, som navnet siger. Her siger jeg, at jeg vil have et array af størrelse 3. Så jeg får et NumPy array med 3 indgang, alle sammen 0. Det findes så, at det laver 1-taller. Man kan opfylde en array ud med en bestemt værdi, så her laver jeg et af størrelse 3. Alle værdierne er 7. Jeg kan nok bede om NumPy's random biblioteks random funktion, som giver mig uniform tilfældigt tal mellem 0 og 1. Her beder jeg som 3 stykker, så jeg får et array ud af 3 elementer, alle sammen tilfældigt tal mellem 0 og 1. Det man skal observere i NumPy, og det er vigtigt, det er, at elementerne, det er ikke Python integers. Python integers ved vi kan være vilkårligt store. NumPy Array er optimeret for at være hurtig, pladseffektiv, så de vil arbejde kun med begrænset præcision. Så hvis jeg opretter her et array, som ligner, at det indeholder med Python integer-objekter, så er det i virkeligheden noget andet. Hvis jeg spørger om, hvad type har elementerne i min array, alle elementerne skal have samme type, så kan jeg skrive D-type, og det reducerer sig af det her objekt, som siger, at det er en indsats 32. Her beder jeg så eksplicit om at lave et range fra 0 til 3. Stepværdien er 1,0, og typen skal være float. På den måde kan jeg ved at angive det her keyword-argument bestemme, hvilken type af værdier ligger i min NumPy arrays. Så det er en float. Jeg kan angive, at det skal være heltal. Her med 16-bit, eller hvis jeg skal bruge for et størt heltal, så kan jeg bruge, at det skal være 32-bit heltal. Det findes rigtig mange forskellige typer i NumPy, over 25 forskellige navne, som man kan angive til at angive sin type. Så det afhænger helt af anvendelsen, hvad for en type man angiver, men hvor færre bits man bruger, hvor større arrays kan man have i sin hukommelse, og generelt, hvor mere kompakt data man har, hvor hurtigt kan man arbejde på det. Her har vi så et eksempel, jeg tager NumPy ArrayRange 5, så tallene 0, 1, 2, 3 og 4. Jeg tager 1000 opløfter til et NumPy Array, det tager og opløfter 1000 til hvert tal i det her array. Så 1000 i 0, 1000 i 1, 1000 i 2, 1000 i 3, 1000 i, og den står hernede, 4. Det skulle gerne give et positivt tal. Men på grund af, at vi har begrænset præcision, her har NumPy valgt, at det er 32-bit heltal, så får jeg faktisk en overflow, og så resultatet er forkert. Hvis jeg absolut gerne vil regne med fuld præcision i NumPy, så kan jeg angive D-typen O her for objekt, og så får jeg faktisk det præcise resultat ud. Det er ikke anbefalesværdigt, for det vil gøre beregninger markant langsomt. Jeg kunne have valgt at angive, at det skulle måske være 64-bit heltal, så kunne jeg få det præcise ud. Man kan arbejde med komplekse tal, så her har jeg bare sat typen til kompleks, og så får vi de komplekse tal ud. Den imaginære del er som bekendt markeret med J. Så det her er nogle måder at lave forskellige arrays i NumPy, hvor man skal være bevidst om, at typerne bagved kan være forskellige. Der findes rigtig mange forskellige repræsentationer af floating points, og de findes under rigtig mange forskellige navne. Så man kan bruge half, float, single, double, long, double, float, 32, float, 64. Alle sammen noget til at repræsentere decimaltal. Og her opretter jeg så et NumPy array, der kun indeholder én værdi, nemlig tallet 1. Men hvor jeg fremtvinger, at typen skal være en af hver af de her typer. Så jeg prøver at løbe alle typerne igennem, og for hvert type laver jeg tallet 1. Så beregner jeg den her værdi x plus x divideret med 2, så det er en halv opløftet i det. Hvis vi kigger på en binær repræsentation, vil det svare til tal 1,00001, hvor det er i decimaler, og resten er 0. Men tilsat af en
flydende talsrepræsentation, det er, hvor mange decimaler er det her i tallet. Og det kan, hvor stor man tisser er, kan jeg så beregne ved hjælp af en simpel forrykke. Jeg bliver ved med at beregne det her værdi herovre. Hvis I bliver for stort, så er det ikke plads til at repræsentere tallet. Et her til sidst, et tal bliver faldet ud over kanten, og så bliver det her værdi faktisk bare 1. Så x, som er 1, er lige med det her. Så jeg bliver bare ved at gentage indtil, at den værdi på højre siden bliver rundt af til 1. Og hvis jeg kigger på de forskellige datatyper herover, så kan man se, at de giver anledning til forskellige antal bits i Mantisan. Floating points 32 bits bruger altid 23, floating point 64 bruger altid 52 bits. De her de er uafhængige af, hvad for en platform man kører på, da man eksplicit angiver, hvor mange bits man vil bruge til at repræsentere sine tal. Half, float, single, double, long, double, de afhænger af, hvad for en platform man bruger, om det er 32 bits eller 64 bits implementation, man kører med. Men på den her maskine, jeg har kørt det på, så var half 10 bits, float var 52, single var 23, double var det samme som float, long double var det samme som en double. Så ja, long double, det er nok det længste, man kan forvente, man får, men den behøver altså ikke være længere end en double. Så det her, det er bare for at vise, man kan lave programmet faktisk beregne, hvor mange bits der er i sin mantissa i de her typer NumPy arbejder med. Indtil nu har vi så kigget på endimensionelle arrays. Så lad os prøve at kigge på flerdimensionelle arrays. Så her har vi lavet nogle arrays af større 2 og 3 dimensioner. Så det første herop, vi har en liste, så det er den yderste parentes, men liste ind i 1, 2, 3 og en anden liste 4, 5, 6. Det svarer til en todimensionel tabel med 2 rækker og 3 kolonner. Den kan jeg give som argument til NumPy array, og den laver mig så et todimensionel array her. Jeg kan også bede om at lave et endimensionelt array, numpy.arrays 1-7, det tager 1-6, og så kan jeg reshape dem, som gør, at man opfatter det her array som en todimensionelt, for jeg angiver 2 koordinater her, så 2 rækker og 3 kolonner, så produktet i de her 2 tal skal være lige med længden af arrayranges, man laver det her, så det er 6 tal, så det passer, at vi får den her todimensionelle tabel ud. Her er så lavet 12 værdier, tallene 0 til 11, reshaper til en tredimensionel tabel, så vi har den første koordinat her, det er indekseret bare for en af de her tabeller, todimensionelle tabeller, den anden koordinat, det er så, hvad for en række der er i, henholdsvis den her tabel eller den her tabel, og en tredje, det er så kolonnen. Man kan lave vilkår i mange dimensioner. Hvis man laver sådan en reshape, så skal produktet af dem her være lige med størrelsen af det et-dimensionelle array, eller flerdimensionelle array, man har her. Man kan også lave zeros, ones, fuld med forskellige dimensioner. Her laver jeg så en numpy array af 2 dimensioner med 2 rækker og 5 kolonner, alle som indeholder værdien 0, og det er 32 bits. Hele tal skriver jeg eksplicit. Man kan spørge om, hvad er størrelsen af NumPy array? Hvor mange indgange er det? Så x, det var her vores tredimensionelle. Den har 12 indgange. Nummer dimensioner, ja, det var 1, 2, 3 forskellige koordinater. Shape, den giver en tuple ud med alle de her længden af de forskellige koordinater. Det var så den, vi brugte til reshape herovre. Så hvis man er i tvivl om, hvad er lige dimensionerne på ens array, så kan man altid spørge shape. Hvad er typen af tingene, der ligger i ens tabel? Det kan man få fat i med dtype, som vi har set før. Hvis man har en flerdimensionel tabel, kan man lave den flad til en dimension, vi bare kalder flatten, så giver den en lang etdimensionel, eller skal kalde det vektor, af elementerne i vores oprindelige array. Det vil lave et eksplicit liste, man kan nok kalde x.flat. Det giver en iterator, som man så kan løbe igennem, og nu kalder det så bare standard list på den, så giver man normalt byton liste af de her tal fra 0 til 11. Hvis man gerne vil have en diagonal matrice i 2D, jamen så findes den her i, som laver en diagonal matrice, man skal bare sige, hvad er dimensionen. Så det er en 3x3 matrix med nuller på diagonalen.
En ting, man skal være meget bevidst om i Python, når man begynder at ændre indgangen i sine arrays, det er, at der findes to måder at lave nye arrays på. Det er at lave et view på det eksisterende, eller lave en kopi af det eksisterende array. Så her har vi lavet et array med 6 elementer, 0 til 5. Vi reshaper det nu til en 2-dimensionel tabel med to rækker og tre kolonner. Vi sætter det øverste til at være 0, eller 0,0 til at være 42, så vi får det y til at være den her. Det må man bemærke, at vi har ændret y, men da y bare er en reshape af vores oprindelige x, så vil y faktisk repræsentere til det samme x, så hvis x var millioner af bytes, så er y ikke en kopi, det er bare en reference til det samme. Vi kigger bare på det underliggende data på en anden måde. Når jeg ændrer y, så får jeg ændret x, og det er derfor x's første indgang, den er faktisk oplevet til 42. Derfor det reshape returnerer et view. Vi laver ikke en kopi af x, som vi begynder at rette i. Vi ændrer bare i x's originale værdier, når vi ændrer i y. Hvis man kalder flatten, her tager vi vores y, det var det her, og jeg kalder flatten på det, så får jeg et etdimensionelt array ud. Jeg tager den første indgang, og sætter til 0, så derfor skulle det stå 0, der er ikke 2. Nej, undskyld, forkert. Den femte indgang, den sidste indgang, den sætter jeg til 0. Der bliver det kommet et 0. Der er sat bare en kopi, vi kalder flatten, så vil den oprindelige x stadigvæk indeholde 5. Det findes en anden funktion, der hedder Ravel, som er ser ud til at gøre præcis det samme som flatten. Vi tager et multidimensionelt array, kalder Ravel på den, laver man et indimensionelt, men det er så et view. Når jeg så tager den sidste indgang i det her view og sætter til minus 1, w bliver sat til minus 1, så bliver den sidste indgang i x altså også sat til minus 1. Da y bare er et view, som repræsenterer vores, eller w er et view til y, som begge refererer til det samme data. Så det er vigtigt, at nogle gange så kalder man funktioner, som returnerer et view til det samme data, og andre gange laver man faktisk eksplicitte kopier. Det er vigtigt, når man læser specifikationen af forskellige metoder, at man er opmærksom på, returneres det et view, eller returneres det faktisk en kopi. Lad os kigge på nogle operationer. Ja, de fleste har vi nok allerede set. Vi laver her et range. Den har nogle værdier. Vi kan lægge et array sammen med et andet array her i sig selv. Så får vi bare fordoblet hver indgang. Vi kan lægge en værdi til alle indgange i array. Der har vi også set. Gange. Det tager bare gange. De her to arrays koordinatvis, så de skal have samme størrelse. Og så 0 gange 0, 1 gange 1, 2 gange 2, ja, det giver 0, 1 og 4. Man kan tage dot-produktet. Det giver så 5. Dot har en mange mulige fortolkninger, afhængig af, hvilke keyword-argumenter man giver. Læs specifikation til det. Hvis vi har her nogle tredimensionelle vektorer, så kan man opregne krydsprodukter ved det, ved bare at kalde cross. Her har vi et-dimensionelt array med 6 indgange, vi reshaper til 2 rækker og 3 kolonner. Ja, det kan vi fortolke som, om det var en matrix. Der kan man kalde a.t for at lave den transponeret. Det skal bemærkes, at a.t det er bare et view til den oprindelige matrix, så hvis man har intention om at ændre indgang her, så bliver det også ændret i den oprindelige a. Vi kan tage en matrix gang sammen med en anden. Det gør også ved hjælp af det her snabel a symbol, som man har reserveret i Python, som normalt ikke betyder noget, men når man bruger NumPy, så betyder det, at vi ganger to matricer sammen. Og så får vi den her 2x2 NumPy array ud, indholder produktet. Tabel plus lige med 1, ja, vi lægger 1 til alle indgange i A. Og hvis A var et view, jamen så er det den oprindelige tabel også bliver opdateret, når vi lægger 1 til.
Vi har allerede set universelle funktioner, som de hedder. Det er for eksempel sinus, cosinus og fremdeles. Der findes der mange. De anvendes alle sammen på number arrays og bliver anvendt på hver koordinat eller hver værdi individuelt. Det findes både en sinusfunktion og en sine, som resonerer fortegnet. Så her har vi nogle floating points. Sine her vil så give mig fortegn på hver af de her værdier, repræsenteret som plus minus 1. Man kan også tage en tabel og en anden tabel og tage modulo. Værdierne kan dog faktisk være et enkelt tal. Så beregner vi modulus. Det bliver så forkortet til procent i Python, så de her to ting vil være præcis det samme. Hvis vi arbejder med flerdimensionale data, så har vi de her accesses, vi arbejder med. Så her laver et array x som todimensionelt, to rækker og tre kolonner. Hvis vi regner sum.sum, den tager bare på regner summen af alle indgange, selvom det er flerdimensionelt array, så løber den bare alle indgange igennem. Det giver så åbenbart 21. Man kan så vælge at kun tælle over en bestemt axis, axisen 0 her, det er så x0, det var indeks ind i rækken, så det vil fjerne den række og lægge kolonnerne sammen 5, 7 og 9. Hvis jeg har angivet 1, jamen så vil vi fjerne kolonnerne, så det vil give 6 og 15. Bemærk her, at dimensionen er forsvundet, så det her det bliver et dimensionelt arrays. Det er sum over det hele, der fjerner vi faktisk begge akser, så det .sum, så i det her tilfælde bare, at man havde givet en tuple med, hvilke dimensioner ville man gerne have summeret over, nemlig både den 0 og den første. Tilsvarende sum findes der en minimumfunktion og en maksimumfunktion. Der findes en cumulative sum, hvor man kan sige, giv mig sum over elementerne. 1 plus 2 giver 3, plus 3 giver 6, plus 4 giver 10, plus 5 giver 5, plus 6 giver 21. Det er cumulative sum. Opfat hele vores array som et etdimensionelt array. Man kan nok gøre det over akserne. Så her er vi summeret over axis 0, så vi summerer søjlerne 1 plus 5. 1 plus 4 giver 5, 2 plus 5 giver 7, 3 plus 6 giver 9. Og vi kunne også summere over rækkerne i stedet for. Så 1 plus 2 giver 3, plus 3 giver 6. Lige at få axis-argumenterne rigtige, det kan drille nogle gange, så sørg lige for at teste på små eksempler, så er jeg sikker på, at I får summeret over den rigtige axis, når I gør det her. Hvis vi har så et multidimensionelt array i NumPy, så her har vi lavet lidt med to dimensioner, et af størrelse 4 rækker, 5 kolonner, så kan vi indeksere ind i det, bare ved at skrive 2,3, normalt vil vi skulle skrive firkant parentes 2, firkant parentes 3. I NumPy kan man bare skrive 2,3. Ja, hvad betyder 2,3? Det ved vi godt, det er bare en tuple, så hvis vi bruger en tuple som argument, jamen så er det et indeks inde i vores oprindelige array her, så rækker 2, kolonner 3, der står 13. Man kan også bruge slices til hver dimension, så her har jeg taget koordinaterne 1 og 3, og herovre vil så stå 2 og 3. Så x-værdierne først og række 1 og 3, kolonne 2 og 3. Dem kan jeg vælge ud her, så det vil angive den her deltabel af størrelse 4 herovre. Hvis man bruger sådan nogle slices her, så er det faktisk et view ind op i den oprindelige til NumPy array, man får. Så derfor, hvis man begynder at opdatere sådan en her, så vil det også blive afspejlet i oprindelige data. Men hvis jeg bare tager det her og viser det, så får det 7, 8, 17 og 18. Hvis man nu vil have en hel kolonne, kan man bare skrive, eller helt alle i en bestemt dimension, så her kolon, så vi vil have hele alle rækkerne, men vi vil kun have den tredje kolonne.
eller kolon 3, 0, 1, 2, 3, så det er værdien 3, 8, 13 og 18. Jamen så får jeg fjernet, da det er et indeks ind i kolonnen, så forsvinder kolonnedimensionen, og så jeg får kun et dimensionelt output ud. Hvis man ikke gider at skrive kolon, hvis det nu er flere dimensioner, så kunne det stå kolon, komma, kolon, komma, kolon, komma, kolon. Ja, der kan man bare skrive tre prikker. Det er et specielt symbol i Python, så det hedder ellipsis. Så det kan man faktisk godt bruge til andre ting. Men det er slicing, og det vigtige er, at det giver views, hvor man kan gå ind og arbejde på det oprindelige data, uden at skulle lave kopi. En af de ting, som er tricky i, det er både tricky og super smart, det er det, der hedder broadcasting. Så i det her eksempel, lad x være en todimensionel tabel, to rækker med tre kolonner. Y er herimod kun en enkelt dimension, nemlig en række. Z, ja, det er to dimensioner, men kun en enkelt kolonne. Der kan jeg så sige B. X plus 3, min todimensionelle tabel heroppe, bliver 3 til hver værdi, ja, 4, 5, 6, så fremdeles. Jeg kan tage X plus Y. Y, det var jo kun en dimension, så dimensionen passer ikke. En dimension og to dimensioner. Der sker det så automatisk det, at den kopierer den her dimension ned til så mange gange, således at det passer med den oprindelige dimension her. Så den her række, den bliver dupliceret to gange, således at jeg kan lægge den til. Så 1, 2, 3 bliver lagt til begge rækker her, og så får jeg det her resultat. Det samme kan jeg gøre med den her kolonne. Det er godt nok begge to dimensionelle, men den her nede, den har kun én kolonne. Den her har tre, så kopierer man den her kolonne tre gange. Og så får jeg lagt 1, 2 til i hver kolonne i og med at i x herop. Y plus z, ja, det er en enkelt række, det er en enkelt kolonne, hvis jeg lægger dem sammen, så får jeg to rækker og tre kolonner, så y bliver kopieret i to rækker, z bliver kopieret i tre kolonner, og så lægger man de to nye tabeller sammen. Man kan tage z, man kan tage view ned på den transponerede, så z, det var bare en enkelt kolonne, den transponerede her, det er en enkelt række. Hvis jeg sammenligner, det betyder, at jeg skal sammenligne dem koordinatvis. Da dimensionen ikke er det samme, så laver vi broadcasting, så kolonnevektoren 1, 2 her, der bliver så broadcast til to kolonner med samme værdier. Så kolonnen 1, 2, 1, 2. Den transformerede, ja, det er bare en enkelt række. 1, 2, den bliver så broadcast to rækker. Det indeholder 1, 2, 1, 2. Og nu spørger jeg om, at den her todimensionelle numpy array lige med den der, og det vil den så være på diagonalen. Her er det så et eksempel på, lad os tage 1,2, den todimensionelle tal, array, som ligger sammen med et dimensionelt. Det første sker, okay, det mangler nogle dimensioner i den her i forhold til den der, så dem tilføjer vi ved bare at lave en liste kun med, at array kun med det ene element. Så nu har de det samme dimension. Den herovre, den har kun én kolonne, den derovre har to kolonner. Så antal kolonner herovre bliver dubleret herovre, så nu har vi to kolonner med det samme i, men stadig kun én række. Den herovre har to rækker, så den her række bliver kopieret to gange, så den nu er det samme dimensioner, og nu kan jeg lægge dem samme koordinatvis. Så broadcasting gør nogle super smart ting bag om ryggen på en. Nogle gange forventer man ikke, det sker. Så hvis man vil være sikker på, at hvis jeg skriver x plus y, har de samme dimensioner, så skriv lige en assert statement i jeres program. Det tjekker, er shapen af de her to ting, jeg gerne vil arbejde på, det samme, inden jeg gør det. Så er man sikker på, at det ikke sker noget broadcasting, som man ikke forventer, det er sket. Men broadcasting er super smart. Men man kan ikke se det eksplicit i programmet, så det kan være farligt for ens korrekthed, det vil man lave. Masking, det er også en super smart ting. Lad os lave en tabel her. Et array med tal fra 1 til 10. Jeg kan beregne molo 3, så hver indgang bliver beregnet molo 3, så 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1. Jeg kan spørge om
n gange lige med 0. Så sidste slide, der tog jeg et array sammenlignet med et array. Her sammenligner jeg et array med et tal. Det betyder, at hvert tal bliver sammenlignet med 0. Det giver mig en ny NumPy array af samme dimension som det oprindelige, hvor det står true false i indgange afhængig om 0. Så det står 3 nuller heroppe, det er de tre indgange, der bliver sande i den her. Nu kan jeg bruge det, som om det var et index. Så jeg har her en array, jeg har her som et and array med sand, falske værdier. Det bruger jeg som index, og nu vælger den så ud alle de indgange, hvor det står true. Så jeg får et nyt endimensionelt array ud med alle de indgange, hvor true, så det var 3, 6 og 9. Det er dem, jeg får ud. Så det er det, der hedder masking, hvor man kan tage en delmatrice ud. Her er så lidt mere avanceret eksempel. Access.sum, access lige med 0. Ja, jeg summerer over alle rækkerne i min tabel. Nej, undskyld. Kolonnerne. Jeg fjernede række, så derfor er det kolonner, der står tilbage. Jeg tager modulo 3. Så er alle de nu har jeg for hver kolonne beregnet kolonnen som modulo 3. Nu tager jeg den lige med 0. Så nu har jeg en etdimensionel vektor, eller array, som repræsenterer hvilke kolonner er sum modulo 3 lige med 0. Det bruger jeg så som sådan masking ind i kolonnen. Jeg ønsker at tage alle værdierne, eller alle rækkeindekserne. Så nu får jeg filtreret de kolonner ud, hvor sum modulo 3 i kolonnen er 0, så det vil være 2, 7 og 5, 10, som jeg får filtreret ud. Så på den måde kan man bruge masking på enkelte koordinater. Så det her masking og slicing kan bruges til at lave ikke trivielle ting i NumPy. I NumPy har man jo alle de her datatyper, og det gør noget med vores hastighed af programmerne. Hvor flere bits vores tal skal repeteres ved, hvor hurtigt bliver vores program. Her har vi så kigget på det her eksempel, beregnet x i anden for alle x i interval fra 0 til 1 million minus 1. Tag sum over alle de her. Så lav eksplicit en liste med alle de her værdier og tag sum. Det giver så åbenbart det der. I NumPy A-range genererer man en liste af alle de her tal. Hver af dem løfter vi i anden, og så beder vi summere over vores store NumPy array, og det giver så ikke det, vi forventer. Det giver et meget mindre tal. Grunden til det, det er, at ja, når jeg skrev numpy.arange, så satte den det til at være 32 bits. Hele tal, fordi at den maskine, jeg kørte på, der var standard tallene, det var 32 bits hele tiden. Så det er det forkerte resultat. Hvis jeg gerne vil have, at jeg får det rigtigt ud, jamen så kunne jeg initialisere det, når jeg tager A-range 1000 og fremtvinger typen af vores elementer i vores NumPy array, det er faktisk af 64 bits hele tiden. Så nu bruger vi dobbelt så mange bits til at repræsentere tallene. Når jeg tager i anden, ja, så bliver det 64. Hvis der tager summen, så får jeg et 64 bits tal ud, og som er tilstrækkeligt til at repræsentere det, vi faktisk var ved at beregne. Så vigtigt, tænk over, hvorfor det er type, vi bruger. Hvad betyder det med hensyn til tiden? Ja, den oprindelige, ren Python-kode, den tog cirka et halvt sekund. Hvis jeg tog den her, det beregnede forkert værdi, den var super hurtig, den er cirka en faktor 40 til forskel i hastighed. Det eneste ulempe var det, at resultatet var forkert. Hvis vi derimod så brugte 64 bits i stedet for 32 bits på den her maskine, så blev programmet en faktor 4 langsommere. Men stadigvæk markant hurtigere, en faktor 10 hurtigere end vores oprindelige rene Python-program. Hvis man gerne vil vide, hvad er det største tal i en datatype understøttet, så kan man spørge numpy.integerInfo på, og så den type, og så spørge minimum og maksimum, så kan man få at vide, hvor store tal har man med at gøre.
kan man maksimalt gøre. Men man skal dog huske ikke at teste, om ens N32 er større end det her tal. Det kan det ikke blive. Det her er den største tal. Det var lige lidt om hastighed og færre bits gør programmet hurtigere, men potentielt beregner den forkerte værdi. Den sidste ting, jeg vil snakke om i den her video, det er så om linear algebra modul, så numpy.linearalgebra og linalg.forskellige funktioner. Der findes der for eksempel .determinant til at beregne determinanten af en matrix. Åbenbart, hvis jeg tager min matrix herop og beregner determinanten på den, så er den næsten 2 numerisk fejl, får man undervejs her. Man kan beregne invers af en matrix, det kaldes .inf. Man kan finde egenværdier og egenvektorer, så her kommer listen af egenværdierne, og bagefter kommer listen af egenvektoren, det er bare kaldt eik. Hvis man gerne vil løse linjer og ligningssystemer, jamen så kan man tage sit koefficientmatrix her, det var det vores oprindelige x var her, og så tage den søjlevektor, og bestemme, hvad det skal være lige med. Det kan man så spørge den her solve om. Så y her er her en søjlevektor, og vi beder solve, og den giver mig så den her søjlevektor sæt ud. Så der kan man bruge linjealgebra modulet. Der findes så noget, der hedder numpy.matrix. Det står der som det første i dokumentationen, at det her det er for L, lad være at bruge. Så sørg for lige at bruge det rene numpy linalg modul i stedet for numpy.matrix, så får I den seneste implementation.